Hej og velkommen tilbage til FIFA. Nu har der ikke lige været noget i lidt tid. Jeg har desværre haft lidt travlt, så ja. Men der skulle gerne begynde at komme lidt mere nu her igen, så vi skal spille en kamp her mod Bristol, så nu er vi i januar og transfervinduet, så jeg husker meget forkert. Ja, det er vi. Så så her er vi i starten af januar. Så ja. Det vil sige, at vi nærmer os sidste halvdel af sæsonen nu, hvor det er vigtigt, at vi holder ved. Vi ligger lige pt. På en fjerdeplads. Og det ville være rigtig dejligt at komme op og få direkte op til Premier League, så vi kan holde os der i en sæson. Men jeg mener kun, jeg har en enkelt sæson, så nu må vi se. Nu må vi se, om jeg lige kan hjælpe dem med oprykning, og så tage den derfra. Ja. Jo, det ser fint ud. Jeg ved ikke engang, hvad det var, jeg skulle. De vil åbenbart være besværlige at drille mig. Jeg kunne håbe, at jeg lige fik den med der. Nå, min spiller også bare stedet. Han har ikke spillet noget tid. Ej, nu holder I fandme med. Jesus. Hvorfor skyder du derude, når du ikke engang kan... Jeg kan da miste ramme træværket, altså. Jesus. That one well. Det gik ikke lige ham så godt som jeg prøvede. Det er et lille trick, som hvad hedder det, meget stealing vi har endnu, når vi spiller sammen. Så nu vil jeg se om min AI så skulle finde ud af det, men det kunne de åbenbart ikke. Problemet er her, at jeg skal ud og kalde på bolden, og før jeg kan den gøre, der skal jeg stille mig ud med det samme. Det vil sige deres, hvad hedder det, modstanderens AI så også når at komme ud og dække op. I modsætning til når meget stealing spiller så mod andre, så så kan jeg bare løbe ud i sidste øjeblik, og så også tage den derfra. Yeah. Jeg blev lidt nødt til for første time, synes jeg, for ellers så var chancen, eller chancen, der var risikoen for, at han bare ville kogge op i den og lave noget dumt og smide den af helvede til rimelig stor, synes jeg. Så sandsynligt for, hvor vel, eller der er ret stor chance for, at det er lidt med, at jeg bare løb ud over baglinjen, så det er derfor, jeg valgte egentlig bare first time for, ja, for at prøve i det mindste at skyde på mål, og så satse på mål, man måske lavede noget dumt. Kom, og lortematch. Jeg må nu stadig sige, jeg synes, at den her 4-4-2-formation irriterer mig ret meget, men ja, jeg kan desværre ikke få lov til at gøre noget ved den, jo, så jeg ved i hvert fald ikke hvordan, og jeg har ikke lige umiddelbart kunne finde nogen inde på Google, nogen steder, der kunne hjælpe, så ja.
Det er lidt træls, at man ikke får lov til at spille nogle andre formationer. Nu er det ikke så slemt, fordi jeg er striker, men det ville da være smart, når jeg nu er trods alt er striker, så ville det være smart at have en offensiv midtbane i stedet for bag mig, tænker jeg, i stedet for to striker, og den anden striker er fuldstændig retarderet. Jeg mener, det er noget med, hvad har jeg scoret? 14-15 mål, tror jeg, han har vist scoret 4 eller 6. Det vil sige, og han ligger på samme position, han ligger samme niveau op som mig, så det er ikke fordi, han ligger bagved eller noget. Så man ligger som og gemmer sig om bagved mig, og lader ham bare komme og slå til lige pludselig. Så jeg synes, det er lidt træls, at, ja, at jeg ikke får en ordentlig formation. Det kan være, at jeg skulle prøve næste kamp og sige, at jeg vil styre hele holdet, så jeg kan få lov til at ændre formationen, så. Egentlig. Ja, det må jeg prøve. Jeg kan lige se, det må jeg lige prøve på og så se, hvad det så bliver til. Så vi tager en enkelt kamp, hvor jeg lige styrer hele holdet. Og se, om jeg så kan få lov til at ændre formationen, og den så også ændret permanent. Kom nu, vi skal fandme vinde. Jesus. Vi skal altså vinde det. Det vil altså være dejligt. Ja, yeah, det var igen lidt om, skulle jeg prøve at satse på at få den med mig, eller skulle jeg satse på at bare tage et first time, og så havde jeg håbet på, at han ville tage den ned og tonse til den med benet, i stedet for at ikke bruge hovedet, men ja, yeah, nogle gange så de godt lige at lege med den med hovedet, i stedet for at bare gøre det mest fornuftigt. Slipper bare en lille vej ud til fladet. Det er også bare perfekt timer virkelig der. Så lige skyder når målmanden er, har kørt sig selv helt i smadret. Det er vigtigt det der. Så nu kører vi, så skal vi lige have et par mål mere. Så far mener jeg var topscorer ligaen med 2-3 mål, tror du var. Så det ville være rart lige at få sat et par flere ind på kontoen, så hvis jeg kan ende med at blive topscorer i championship, det skulle være meget godt. Dit. Hej kære dommer, hvad laver du her? Hej dommer. Jeg skulle bare lige åbne sig op og hold kæft, hvor var det irriterende, min anden striker, når jeg ligger oven i mig. Kom så. Så er vi oppe at køre nu. Så. Rolig nu. Nå, fuck it. Vandt 2-0. To mål af mig. To gode, rigtig hurtige mål. Så det er nice. Boldkontrol plus 1. Straffespark plus 2. Nice. Fitness skud evne. Eller finesse. Angrebsplacering plus 2. Nice. Fedt, mand. Man of the match. Fedt, mand. Awesome. Det var i hvert fald første kamp. Det var første sejr. Så den kommende målsætning. Jeg skal have en gennemsnitsvurdering på 6,0. Der er en på 6,7 åbenbart. Mål. Jeg skal have dig til at score et mål. Jeg har scoret 2. Procent. Opret en målprocent på 10. Jeg har en målprocent på 11 lige nu. Lå. Useless. Et assist. Lå. Kedeligt. Bønne, bla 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 bla. Kilt. Se, det vil sige lige nu, vi er på tredjepladsen lige nu. Hvor vi er 3 point efter Sunderland og Nottingham Forest. Nice nok. Fedt. Ja, så vi skal spille en kamp her i hvert fald. Ja, det skal vi. Det er vores job. Ja, ja. Det er ikke en eller anden måde, jeg kan ændre. Jeg bliver bare nødt til at spille som hele holdet, så.
Lad os prøve. Jeg må prøve at spille som hele holdet nu. Det er mod mine principper, når det nu er en single player karriere her, men... Ej, jeg er målmand. For pokker det, mand. Ja, det er mod mine principper at styre hele holdet, når, hvad hedder det... Når det er en spillerkarriere, men det er egentlig fordi, jeg godt vil se, om jeg kan få lov at lege med taktikken. Nej, det må jeg ikke. Jeg må ikke pille taktik heller. Oh well, then I will just have to... Jeg må heller ikke styre, om vi skal være offensiv eller defensiv eller fandme skal. Gør bare sådan her. Jeg mistænker, at det var en deres, der fik selvmål på den. Hvad laver du? Det er din store retard. Kan du så flytte dig? Satans. Så blev de sure. Jeg hader at forsvare mig. Jeg hader. Ej, så lad det være, mand. Fed lorte noob ting. Bitch. Ej, dommer. Der skete ikke noget, jo. Det er Blackburns første røde kort, når jeg styrer den. Jesus Christ. Ej, hvad sker der? Massivt kollaps, altså. Jeg er bare komplet udulig til det her. Okay. Flugtninger plus en. Kæft, det var lort, det der, mand. Det var udueligt. Kæft, mand. Det var useless. Absolut udueligt, mand. Ja. Jeg er også bedre til at styre det hele holdet, når det rent faktisk er nogen, der kan løbe. Jeg bruger meget løb i mit spil, så... Så ja, det vil nok have gjort det lidt nemmere. Hvad fanden? Er det Caps 1, der kommer ned nu, eller hvad det? Kalender. FA Cup. Ah, FA Cup. Nice mod Crystal. Sheet. Fuck it. Lad os lige se, hvordan ser det ud. Nu. Tabellen. Nej, ikke FA Cup tabellen. Jeg gider ikke se FA Cup. Hey. Championship. Så vi er nu på 5. pladsen igen nu. Vi er, hvad, 4 point fra toppen lige nu. Det kunne jo være, at de andre fik det mindste uafgjort, så ja. Det kunne være værre, kan man sige. Ja. Men det var en eller anden episode her. Så ja, vi ses næste gang.